Velkommen tilbage til en ny episode af Digital Succes. Vi sidder i Danmarks mest professionelle podcast studie ifølge en af dine kommende kunder. Måske kommende kunder. Ja. Jeg fik et rigtig godt kompliment på et møde i går, som var en mulig kunde. Jeg møder med hende igen i morgen, så vi må se, om det bliver til noget. Sådan. Men hun sagde, at hun havde set nogle af vores klip på min Instagram fra tidligere podcast-episoder, og var meget imponeret over vores setup. Ja. Ja, Der hun kan man sagde bare faktisk, at hun ikke havde set nogen i Danmark, der havde lavet et sådan professionelt setup. Ja, og der er altså ikke noget, vi finder på. Eller Nia, hun har i hvert fald bildt mig ind, at det er... At det er rigtigt. At det er rigtigt, og ja. ikke sidder og finder på Vi må jo se, om jeg lukker kunden, fordi så kan vi jo se, om hun har lyst til at, admit, at det var korrekt. indrømme, at det var det var jeg lidt efter, at det er noget, hun sagde. Men nej, i hvert fald, vi er tilbage. Det er jo lidt længe siden. Ja, det er måske lidt for lang tid siden. Vi har begge to haft travlt, ikke? Jo. Det er den klassiske undskyldning. Ja. Vi sidder jo her den 16. juli, hvor mange jo holder sommerferie, og vi er jo sådan lidt mere på arbejde, eller hvad man skal kalde det. Det er jo i hvert fald en lidt anden måde, vi kommer til at holde sommerferie på, end de fleste. Så det vil vi egentlig snakke lidt om i dag, om det her med at lave noget anderledes, også fordi vi er jo begge to relativt unge. Så, lidt endnu. Ja, lidt endnu. Du bliver 23 til august, har hun lige fortalt. Så. Ja, det er vildt. Alligevel lidt gammel. Ja, det er lidt vildt, fordi jeg snakkede lige med David om, at det er jo 4 år siden, jeg blev student. Ja. Der er sket meget på de 4 år, men jeg har jo for eksempel ikke taget en videregående uddannelse. Du har ikke taget sabbatår, hvor du arbejdede imellem. Jeg har jo holdt sabbat life, kan man sige. Og det er der altså mange, der ikke forstår. Det kan være, at vi skal starte ud med det. Fordi stadig, det er 2 år siden, jeg blev student. Og når jeg siger til folk, hvad jeg laver, så tror de, det er et sabbatår. Ja, det tror de også med mig. Og sådan, hvor lang tid det skal fortsætte. Ja, sabbat for life. det er jeg virkelig begyndt at sige til folk. Det er faktisk en meget god vending. Ja. Men det er ikke et sabbatår. Det er altså fuld tid. Det kan man altså godt. Man behøver altså ikke læse videre nødvendigvis. Kommer selvfølgelig an på, hvilket erhverv. Hvis jeg skal have en hjerteoperation, så kunne jeg godt tænke mig, at min kirurg, han har læst videre. Ja. Og ikke ligesom selv eksperimenteret. Nej. Men det kommer lidt an på, hvilket erhverv og erfaring selvfølgelig. Helt sikkert. Ja, jeg tror, det er i hvert fald noget, vi hører meget jo, fordi man jo lige præcis er ung og arbejder fuldtid med noget, som man egentlig ikke har en uddannelse indenfor. Og nu har vi jo begge to lavet det, vi laver i nogle år. Men jeg kan da især huske, da man startede ud, der var det jo super svært. Sådan, hvordan navigerer man lige i det her med ikke at have et papir på det, man laver, men egentlig bare måske have taget noget kursus og eksperimenteret lidt selv og lavet noget YouTube eller et eller andet. Men sådan, hvordan kom du egentlig i gang, David? Vi startede jo begge to, mens vi gik i skole. Ja. Kan være, hvad vi skal sige. Men nu kører det jo sådan rimelig fint. Jamen, det startede faktisk tilbage i folkeskolen i 8. og 9. klasse. Fordi jeg overhører mine forældre tale om julegaver til min storebror. Og min storebror, han er guldsmed, og så får jeg hørt et eller andet med, at han ikke har en hjemmeside. Og så, jeg havde fået YouTube-reklamer om Wix.com, så jeg tænkte, ved du hvad, så får han sgu en hjemmeside til julegave i Wix, det var alt, jeg kendte. Og så satte det stadig egentlig? Ja, det findes stadig, og der er sgu nogen, der bruger det skulle de stoppe med, ja. men det er okay. Men ja, altså, og så fik jeg en hjemmeside. Jeg tror aldrig, han kom til at bruge den. Men jeg synes, det var sjovt at lave. Og så da jeg gik i gymnasiet, så vidste jeg, at jeg skulle være selvstændig. Fordi begge mine forældre er selvstændige, så det lå lige til højbenet. Ja. Og så begyndte jeg at se lidt på, jamen, hvilket erhverv skal jeg vælge? Fordi jeg ville have noget, hvor at der var tidsfrihed, altså hvor jeg selv kunne vælge, hvornår jeg ville lave det. Ja. Og lokationsfrihed, altså at jeg var ikke afhængig af, at jeg skulle være et sted hver dag, hver gang jeg ville arbejde. Så det var ligesom de to kriterier. Og så i corona, så begyndte jeg så at starte lidt op med noget hjemmeside igen i WordPress, var det der, med en af mine kammerater. Og så kunne jeg bare meget bedre lide det, end han kunne. Så han har hoppet fra, og så fortsatte jeg og lavede til nogle af mine forældres venner og sådan noget. Det kan man jo bare gøre. Man skal bare bruge sit eksisterende netværk. Godt råd også. Ja. Specielt bruge et netværk, man har. Og så synes jeg bare, det var fedt. Og så var det en 3G, og så var jeg sådan, jamen så er det sgu all in på hjemmesider, ikke? Og så lige siden, så bare lavet det. Det er også meget fedt, at du sådan har valgt en ting, og så bare gået med det. Ja. Ja. Altså, jeg er også en person, der får mange idéer, ikke? Så jeg kan også, altså, man kan også godt tænke, men skulle man gøre det her i stedet for, eller sådan, hvordan skal modellen være anderledes og sådan noget, men
Jeg tror bare, det er vigtigt, at man bare gør et eller andet. Fordi jeg ser bare rigtig mange, som de vil rigtig gerne, der er mange, der gerne vil være selvstændige, men som ikke er det. Jeg så faktisk en statistik for et par måneder siden, og jeg havde meget svært ved at tro, den var rigtig. Men så vidt jeg kunne læse mig frem til, så var det rigtigt nok. Og den statistik lød på, at Danmark er det EU-land, hvor der er færrest selvstændige per indbygger. What? Okay, det vidste jeg ikke. Jeg er ret sikker på det rigtige. Ellers kan man jo lige selv google det. Men jeg er ret sikker på det rigtige, og det overrasker mig virkelig meget. Ja, altså både og, for vi er altså også bare meget tilbageholdende herhjemme. Ja, vi er meget konservative. Ja, jeg tror også det der med, at kaste ud i noget nyt. Altså nu startede vi jo, som vi snakkede om, begge to, da vi gik i skole, og du i folkeskolen. Det er jo virkelig tidligt, og sådan, jeg startede min egen webshop først. Det var sådan, jeg kom i gang, da jeg gik i 2G. Det var også under corona. Og det var sådan ligesom, jeg havde fundet ud af. Jeg tror, første G, der var sådan den der klassiske stræberelev, der gerne ville have gode karakterer. Og så blev det sommerferie, så var sådan, det var godt nok lidt udmattende, og jeg synes egentlig ikke, det var sådan super spændende. Nej, og så jeg en masse YouTube om sådan, okay, hvordan kan man egentlig tjene penge på at lave noget, der måske er sådan lidt sjovere. Og jeg synes, Instagram var rigtig sjovt, og der det begyndte at blive sådan lidt mere ikke acceptabelt at tjene penge på sociale medier, måske endnu, men sådan, det kom mere og mere. Og så fandt jeg ret hurtigt ud af, at man skulle sådan, hvis man skulle tjene penge og have noget mere frihed end at arbejde fra 8 til 4 forever. Og jeg vidste heller ikke rigtig, hvad jeg ville læse, skal du også lige sige, sådan efter gymnasiet. Det tænker man jo også over, sådan, hvad der er muligheder, ikke? Men så var jeg sådan, okay, webshop, det må ligesom være vejen frem. Så jeg kørte bare sådan all in på Alibaba og købte alt muligt ind og solgte det i Shopify, ikke? Som jo er en hjemmesideplatform, som hovedsageligt sådan henvender sig til e-commerce. Ja, webshops. Ja, webshops, ikke? Så det var egentlig sådan, jeg kom i gang, så fandt jeg ud af, at man virkelig skulle kunne finde ud af at lave markedsføring, hvis man skulle sælge noget. Ja. Så det var jo så next step. Men der kan jeg da huske, da jeg startede det der op i 2G, altså folk synes jo, det var så mærkeligt. Altså så mærkeligt at lave noget anderledes, end at lave afleveringer. Jamen, folk har jo mange meninger. Det kan vi måske også komme ind på. Det har vi talt om lidt privat også. Ja. Men altså, jeg er sikker på, at alle, der kigger med og lytter med, de kender folk, der har holdninger til, hvad det de går og laver, ikke? Altså sådan, alle mennesker har jo meninger og overbevisninger og sådan noget. Men især, altså vi har jo sådan en ting i Danmark med, at hvis man ikke læser videre, så er man lidt mærkelig. Altså, det kan også være det område, vi er fra, men altså, der var ikke nogen af mine venner, der ikke læser videre. Jeg kender en ud af hele min gymnasieklasse, der ikke læser videre. Ja, det er ret vildt. Jeg tror ikke, jeg kender nogen. Nej. Jeg tror faktisk, alle, jeg har gået i gymnasiet med, enten er begyndt at læse videre, eller i hvert fald har tænkt sig at gøre det. Og det er også en anden ting, der også, altså alle fra min folkeskole tog også på gymnasiet. Der var ikke en, der tog på en erhvervsskole eller sådan. Det tror jeg faktisk var det samme med min. Måske folk, jeg kan huske, der var en, som tog gymnasiet, men så senere faktisk blev murer. Ja. Så det er sådan... Så finder man ud af, at det ikke det, man vil alligevel. Ja. Jamen, det er meget sjovt. Men jeg tror også, på vores skole, der var der sådan noget med, at lærerne, de sagde, hvis man ikke kunne lide lektier, så kunne man overveje at tage en erhvervsudannelse. Og det er jo fordi... at der er nogen oppefra, der siger, at der skal flere på de der erhvervsuddannelser, ikke? Men det er bare sjovt, altså sådan, det er meget sjovt, hvordan at man ligesom, at vi følger meget normen herhjemme, ikke? Jo, det er sådan, i Danmark er vi er jo også et meget sådan ydmygt land på mange punkter, ikke? Ja. Altså jeg tror, at det der med, at man skal ikke tro, man er noget. Janteloven. Ja, så lige så snart du gør noget anderledes, så har folk i hvert fald sådan et eller andet at sige. Altså for eksempel, noget vi også lige talte om tidligere, inden vi begyndte at optage, det er jo det her med sådan at lave et personligt brand, fordi vi er jo sådan nogle, vi stikker os jo lidt ud måske fra andre unge, så vi sidder jo også og sparer med hinanden sådan om, okay, hvordan får du kunder nu, og hvad virker godt for dig? Så sådan, det jeg fortalte til David var, at jeg har bygget min Instagram rigtig meget op, som egentlig meget af der, jeg får mine kunder nu. Hvilket er super, super fedt, men det er jo ikke noget, der er kommet nemt, sådan dengang jeg begyndte at poste, det var jo så også der i 2.-3G, tror jeg. Og hold det op, hvor var der mange, der synes, det var mærkeligt. Ja. Altså helt vildt. Var det sådan, at folk sagde til dig sådan, det du laver, det er fandme mærkeligt? Eller er det sådan, man hører, at nogen synes, at det er mærkeligt? Ja. Begge ting. Jeg tror, det var både sådan, altså piger er jo lidt, piger i den alder kan godt være rigtig Må man godt sige det? Ikke? Det må man gerne sige. Ja, så jeg kunne i hvert fald huske, at der var mange piger, som unfollowede mig, eller synes, det var underligt. Og sådan, der var nogen, der sagde til mig, sådan, hvad er det egentlig, du laver? Sådan, ja, med den tone, ikke? Den, sådan, hvad fanden er det, du har gang i? Og sådan lige pludselig blev jeg ikke inviteret til ting, og sådan, det var virkelig tough, kan jeg huske. Men det gør jo også, at man finder ud af, sådan, hvem kan jeg regne med, og hvem er måske lidt mere sådan overfladiske relationer. Det er også derfor, man bare skal gøre det jo. Fordi hvis du ikke har gjort det, så er du måske stadig venner med mange af dem, og så altså det trækker jo en meget ned, ikke? Man siger jo, man er sum med de 5 mennesker, man bruger mest tid med. Ja.
Så man skal jo bare korte det med, der ikke... Ja, og så tror jeg også, det er vigtigt at huske på, hvis man sidder derude og så tænker, at man måske gerne vil lave et eller andet anderledes, eller er bange for, hvad folk tænker, fordi det er der godt nok mange, og især piger, ved jeg, der er sådan er bange for, hvad andre tænker om dem. Så bare husk sådan, vil du virkelig lade Anne-Sophie fra din parallelklasse bestemme, hvad du skal bruge dit liv og din tid på, hvis der er noget, som du tænker, du sådan, kunne synes var interessant at gøre. Altså, nej, logisk set kan du godt se nok, at det er åndssvagt. Ja, alle kan se det på papiret, ikke? Men det, når det er sådan rigtigt, så skal til det, så kan det blive svært. Ja. Men ja, har du så haft, altså nogen, der har haft en holdning til, om du havde en uddannelse så inden for det, du laver? Jeg synes sjældent, at det faktisk er en udfordring. Ja. Men jeg vil sige, lige da jeg startede ud, så er det da noget, man hører. Også især fra folk, der ikke er selvstændige faktisk, som er sådan lidt, men hvis du skal arbejde med marketing, så skal du vel have en marketingsuddannelse. Altså, så skal du læse på CPH eller CBS, og så er man sådan... Det har nok nogle fordele, men så må du ligesom bare tage de indvendinger op og sige sådan, hvorfor er det, at jeg kan noget andet, end dem, der kommer med 2-årige uddannelse eller 5-årig uddannelse. Og det har jeg jo så bare gjort, fordi for eksempel det her med, at hvis du kommer med en markedsføringsøkonomuddannelse, så har du et godt papir og en masse teori. Du har måske også været i praktik. Men det, jeg sidder og arbejder med, det er jo for det første som konsulent, hvor mange af dem går ud og leder efter et job. Altså et marketingsjob, og det er jo ikke det, jeg er interesseret i. Nej. Og så er der jo også noget helt så simpelt som det, jeg arbejder med, altså næsten, jeg vil sige, over 50% af mit arbejde foregår jo i Meta. Ja, inde i Facebook. Altså i Meta Ad Manager. Ja. Der foregår rigtig meget af det arbejde, vi laver. Nu har jeg også et lille team sammen med mig. Og der, altså, det er jo så meget tid, vi bruger der, og den platform kommer med en ny opdatering hver uge. Ja. Så hvis jeg skal tage en 2-årig uddannelse, hvor alt det materiale skal godkendes af Undervisningsministeriet, så kan jeg jo ikke nå at følge med på de og det er virkelig rigtigt. Især nu med AI. Altså nu er det gået helt amok. Især nu med AI, sådan, det giver bare ikke mening. Ja, og nu har jeg jo... jeg kender flere, der har læst markedsføringsøkonomer, og jeg er sikker på, at det sikkert er en fed uddannelse. Men jeg ved også bare, at så mange marketingsjobs er der ikke brug for. Altså det er der ikke i forhold til, hvor mange der tager den uddannelse. Så jeg tror, hvis det var mig, der synes marketing er spændende, og måske tager den uddannelse, så vil jeg i hvert fald lave noget arbejde ved siden af. Måske endda gratis. Bare gå ind til et firma og sige, hey, jeg vil gerne styre din Instagram for dig, eller jeg vil gerne hjælpe dig med at lave videoer, der konverterer. Ja, i x antal måneder, eller så kan man få noget erfaring. Og... Få en eller anden form for erfaring, fordi, altså jeg ved ikke med dig, men sådan min LinkedIn-feed, det er bare den ene markedsføringsøkonom efter den anden, der leder efter nye udfordringer. Så jeg har, det er proppet med det. Ja, jamen, det er det virkelig. 100%. Ja. Jeg synes også, noget, der er meget interessant, det er, at nu arbejder jeg jo med hjemmesider, og så er der mange, der spørger, skal du ikke læse et eller andet IT? Ja. Og så prøver jeg også at forklare folk, at altså, den tid, det tog mig at lave hjemmesider, altså, selvfølgelig kan man kunne blive bedre, og der er altid mere at lære, som du siger, der kommer nye opdateringer. Tit det gør det også med mit, altså, hver gang jeg logger ind, så er der nyheder, og så står der, hvor vigtig nyheden er. Det kan være en light feature, altså en lille feature, det kan være mellem, altså sådan en stor forandring, ikke? Og så prøver jeg lidt at forklare folk, at selvom der også er alle de opdateringer og sådan noget, så den tid, det tager at lære at lave hjemmesider for eksempel, lad os sige, det kan tage 6-12 måneder, før man kan det, ikke? Altså sådan rigtigt. Det er måske meget realistisk. Men det er jo alt det andet, der er det svære. Fordi alle kan jo sætte sig ned og bruge tid på at lave hjemmesider. Men det er jo ligesom at balancere det. Hvor finder man sine kunder? Man skal jo lave et eller andet content, som du taler om i Instagram. Hvordan fanden gør man det? Jeg laver... Nu har jeg ikke postet lidt tid, men LinkedIn-videoer, selvom det er en mindre skala, giver det utrolig godt. Altså, hver gang jeg poster noget, så får jeg nye forbindelser, og folk, der skriver, kontakter. Så det er jo kombinationen af det hele. Altså, det hele, en hjemmeside er jo ikke 100% af forretningen. Jo, nej. Overhovedet. Og det med at sidde i møde, altså hvordan gør du det? Man i et møde? Mit første møde, jeg anede ikke, hvad fanden jeg overhovedet sagde nærmest jo. Jeg havde heldigvis fået noget sparring fra min far, og sådan, så jeg er også med til ham, så jeg ved godt nogenlunde, hvordan det er, men det er, når der sidder, der var en case faktisk, jeg havde for næsten 2 år siden, tror jeg. 2 meget voksne, meget professionelle mænd, ikke meget sådan, ikke monotone, men lidt altså sådan seriøse mænd, ikke? Alvorlige mænd. Og de sidder og stiller en spørgsmål jo, og så skal man jo altså kunne svare, og altså man skal også kunne have deres respekt. Ja, det er faktisk nok det vigtigste. Ja, det vil jeg så sige, det var jeg meget overrasket over, hvor meget respekt man får. Fordi jeg havde tænkt, da jeg startede ud, også da jeg sagde, at jeg er ny og sådan noget, men jeg kan lave det her, og I får min fulde opmærksomhed, jeg slutter ikke før I er tilfredse. Nej.
Men jeg oplevede bare, at rigtig mange, jeg har haft en forestilling om, at de ville være usikre. Men meget hurtigt, så kunne jeg godt se, at især konsulenttyperne, de var meget hurtigt til at spørge ind til min viden. Fordi jeg erkendte bare, at jamen, vi laver det her, og du laver det her, så du må være bedre til markedsføring, og jeg er bedre til hjemmesider, end du er. Altså, og sådan er det bare. Det er jo det. Så jeg følte virkelig især konsulenterne, at de var sådan, jamen, altså de anerkendte meget den altså dynamikken, der var, og kunne godt lide at blive rådgivet og sådan noget. Fedt. For det er der nogen, der ikke kan. Ja. Og jeg havde lidt forventet, at det var sådan, at hvis jeg kom med noget, og så sagde men altså, du har ikke været i gang i så lang tid, og jeg tror du ikke nu, vi skal gøre det her. Og der er også nogen, der er mere kontrollerende og sådan noget. Men ja, især det der med at sidde til møder, det synes jeg virkelig... Det er en kunst. Det er altså en kunst, ja. Og ikke bare sidde og tale, men om at tale noget, der giver mening, og så lukke en ordre og sådan noget, altså, og det skal give mening for begge parter. Det er ikke alle, der lige kan det fra dag 1 i hvert fald. Nej, det tager tid at lære. Jeg hørte faktisk en sige, at sådan, det er ikke den dygtigste, der vinder. Altså det er det ikke, det er den mest selvsikre. Ja. Og sådan at være selvsikker behøver ikke at være sådan en, der spiller smart, men sådan, du skal tro så meget på din service jo, at når du er til møde, eller jeg er til møde, når du så sidder ude til møde, at kunden stoler så meget på, at du er så sikker i det, du laver, at de bliver glade der, hvor du tager dem hen. Ja. Altså, at du tager dem i hånden hele vejen, og sørger for, at de er glade, når de når frem. Ja. Det er jo egentlig det, der sådan er kunsten, at få dem persuasive i det. Ja, få dem overbevist, og om at det er en god deal for begge to. Ikke? Det skal jo give mening for begge parter. Ja. Det er også, jeg tror, mange de går galt, dem der bare prøver at lukke ordre. Fordi det er tit, så er det altså ikke holdbart. Det kan godt være, at du lukker en masse ordre, men hvis de ikke er tilfredse, og de kommer tilbage, så er det meget energi og tid, man skal bruge, ikke? Ja, vi plejer også at snakke om, at det kan være rigtig dyrt at tage de forkerte kunder ind. Ja. Altså dyrt i tid og dyrt i... Det er faktisk noget, jeg vil... Energi. Ja, især energi. Ja. Det er ikke engang tid, det er tid og også energi selvfølgelig, ikke? Men også mental tid, man skal bruge på at tænke. Og det er jo også tid taget væk fra andre kunder. Sådan, hvis du har for mange dårlige kunder, eller for lavt betalende kunder i forhold til den tid, du ligger i, eller hvad det er, så har du heller ikke tid eller overskud til at gå ud og finde de gode kunder, der betaler det, du forhåbentlig er værd. Hvis vi taler lidt om det, hvordan vil du sige, at hvordan undgår man de dårlige kunder? Der er ikke nogen kunder, der er 100% dårlige, men der er nogen, der er svære at samarbejde med end andre også. Det er der. Det er jo ligesom med mennesker. Der er nogen, der vil være... altså nu konverserer vi meget fint her. Hvis man hæver en anden type menneske ind, så bliver det sværere, ikke? En mere indadvendt og sådan. Præcis. Så det gør altså noget. Jeg ved ikke, var det dig, der viste mig den anden dag? Jeg tror nemlig, det var i forhold til hjemmesiden, det kan godt være, det ikke var dig. Men det var ligesom nogen, der havde lavet sådan et billede med tekst på, og så stod der, vi designer alt for dig, og så kostede det sådan, hvad var det? Et højt beløb. Og så var det sådan, vi designer lidt for dig, du designer lidt. Og så var prisen sådan endnu højere. Og så var det sådan, vi designer ikke noget, du designer det hele. Og så var prisen sådan ekstremt høj. Og det var ligesom for at vise sådan, at jo mere kunden har og skulle have indflydelse ind over din service, jo dyrere var det. Fordi, altså, jeg plejer at bruge det der eksempel med min far. Jeg tror, jeg har sagt det før. Men min far er bygningsingeniør, og han siger altid, han er også selvstændig, at du bygger ikke for herre og fru Danmark, du bygger for kommunerne. Fordi når du bygger for herre og fru Jensen og deres hårdt opsparede penge til at få lavet nyt tag, så er det så skrøbeligt for dem at bruge penge, at de skal have så meget kontrol over alt, du gør. Og det er bare sådan en nerveoplevelse for alle. Altså det er ikke rart at være i for nogen, fordi du bliver bange i din service, nej, har jeg nu brugt, altså jeg sidder og bruger folks penge. Vitterligt. Ja. Så de skal jo virkelig have en tryghed i, at de kan stole på, hvor jeg lægger dem hen, og at det forhåbentlig giver et godt afkast. Men realiteten er jo bare, at det kan du ikke garantere nogen jo. Selvfølgelig kan man sige, nu har jeg været i det så længe, at jeg har selvfølgelig en god idé om, hvad der virker og sådan noget, men du kan ikke garantere noget. Nej. Og derfor er det jo ikke sjovt at sidde og arbejde med for eksempel et firma, der er helt nyt, og de bruger hele deres private opsparing på annoncer. Altså, sådan en... det er simpelthen for følsomt. Det skal man holde sig fra. Ja, altså man skal i hvert fald være forsigtig med det, fordi det kan jo godt fungere, men det er svært lige så snart, at det bliver for småt eller for personligt. Ja, der er noget med, altså ordrestørrelse, det betyder bare noget, det har jeg også selv kunne mærke. Altså, jo højere beløbet er, jo mere omfattende hjemmesiden er, jo mere professionelle. Også dem, du arbejder med, er jo også tit på et helt andet niveau. Ja. Altså,
det er meget, meget nemmere at få et firma ind, der tjener 1 million om måneden, eller omsætter for 1 million om måneden, til at omsætte for 2 millioner, end det er at få en ind, der ikke har nogen omsætning, til bare at omsætte for 10.000 om måneden. Fordi der er ikke noget at bygge på. Du skal bygge det hele først sammen med dem. Ja. Og det er en fejl, jeg har lavet flere gange, og sådan, ligesom tænkt, det er et godt produkt, de har, jeg kan godt hjælpe dem, men så ender det med, fordi de ikke rigtig har nogen penge, så de ikke betaler ret meget, og der skal laves helt vildt meget, fordi der er jo ikke noget endnu, udover et godt produkt. Ja. Så sådan nogle prøver jeg ikke at arbejde for meget med i hvert fald. Og det leder også lidt hen til det næste, og det er jo det der med, at man nødvendigvis ikke skal være billigere end de andre, når man starter, og man skal måske aldrig være billigere end de andre. Nej. Fordi jeg så også en video, og de fortalte, at dermed, hvis du går efter at være billigere end alle andre, så er der bare en eller anden, lad os tage normal som eksempel, ikke? Så kommer der sådan en normal og gør det endnu billigere end dig, og til sidst, så er der ikke noget profit på det. Nej. Fordi de store virksomheder og de store bureauer og sådan noget, de har råd til at undercut på prisen, fordi langsigtet, så kan de smide konkurrencen ud, og så kan de måske opkøbe det, ellers så dræber det bare virksomheden, ikke? Ja, hvis man hele tiden prøver at være billigere, altså hvis man søger på hjemmesider, så kommer jo ting op på Google, sådan noget 1000 kroner hjemmeside, og hver gang man klikker, så er det et eller andet, altså altid sketchy, jeg siger det bare, alt det jeg har set, det har været ultra sketchy, og det er klart, hvad man får, og altså, så er det ikke på en god platform, og det ene og det andet, og det viser også lidt, i forhold til prisen, at folk, der er villige til at betale mere, de tager det også ofte mere seriøst. Sådan er det jo med alt. Altså, fordi de ser værdien i det, ikke? Ja, nu har jeg også givet dig et eksempel. Sådan, jeg har taget sådan noget en-til-en-coaching hos en virkelig dygtig coach i forbindelse med sådan forretning generelt. Fordi når man jo ikke tager en uddannelse, så kan man jo heldigvis dygtiggøre sig ved at lære fra nogle andre, der har gjort det samme som en. Det kan man nemlig. Og det har jeg betalt sådan noget $3,000 for, tror jeg. Måske lidt mere i virkeligheden, så det har været nogle 20.000 danske kroner. Men sådan, det, at jeg har betalt så meget, det har jo gjort, at jeg har taget det så seriøst. Jeg har virkelig bare lyttet, og jeg har taget de der møder, og jeg har taget rådene til mig så alvorligt. Og det er nemlig det, ikke? Og der ligger noget helt psykologisk i, at altså, du kunne måske købe det samme til 2.000 kroner, og så havde du måske sådan, så havde du ikke måske været lige så ops på at få, altså komme igennem hele kurset og til lige så mange noter. Altså der ligger noget i det, og man kender det, hvis man køber en bil eller noget tøj. Altså når man køber noget dyrt, så det er sgu ofte det, man har mest på, ikke? Altså medmindre man er en eller anden, medmindre man køber en eller anden gammel Porsche, der også skal stige værdi. Men altså, normalt set, jo flere penge man lægger i det, jo før man lægger pengene, jo mere investeret er man i processen, og jo mere lytter man måske også til, hvad personen overfor en siger, ikke? Jo, så jeg tror, det handler noget om sådan, selvfølgelig kommer det også an på, hvor du er på din rejse som selvstændig, fordi lige da jeg startede ud, så var det også noget, jeg hjalp min chef, fordi jeg startede samtidig med, at havde job, så min chef, han havde hans svigerdatter, der havde et firma, jeg hjalp lidt. Og det tog jeg jo ikke penge for, men det var en rigtig god sådan måde at lære noget på. Fordi så kunne jeg jo også bruge den case til min næste kunde og sige, hey, jeg har faktisk hjulpet dem her med det her. Så har du en meget bedre indgang. Og svært er det jo ikke. Man kan jo altid bruge sit eksisterende netværk, og så finde 1, 2, 3 cases. Bare få et eller andet erfaring. Altså det kan virkelig være værdifuldt. Helt vildt. Så det næste, jeg gerne vil snakke med dig om, det er rigtig mange, og jeg tror, det har noget at gøre med sådan noget, du ved, i USA hedder det Shark Tank, og har hjemme hedder Løvens Hule, som sikkert mange kender. Og jeg tror, det der med at starte virksomhed, der forbinder folk det med, at man skal opfinde noget, eller det har du ret altså tage en mikrofon, og så lave en bedre mikrofon, eller sådan et eller andet. Og opfinde sådan deres egen ting nærmest. Deres egen ting, altså det skal være nyt, og det skal være revolutionerende, det skal være helt vildt. Og jeg har altid tænkt, også før jeg startede, altså sådan, jeg vil jo bare lave hjemmeside. Jeg tager, hvad de der bureauer gør godt, tager noget af det, hvad jeg ikke synes, de gør godt, og så bygger man jo bare for det. Så, altså, og det er også noget, jeg prøver at forklare af mine venner, der ikke forstår hvad man laver. Det hele. Så prøver jeg bare at forklare dem, hvis man er 5% bedre end de andre, så vil du blive valgt 100% af gangene. Så du behøver ikke være særlig meget bedre. Nej. Du skal bare være bedre, og du skal selvfølgelig levere noget ordentligt. Altså, det skal være kvalitet, og det skal være en god handel for begge parter. Ja. Og det skal være værd at investere sin tid i. Men altså, du behøver ikke gøre noget helt vildt. Hvis du bare gør det, altså fordi standarden er så lav, synes jeg. Jeg synes, webstandarden i hvert fald er meget, meget lav. Alle mine kunder, jeg har, de kommer fra et eller andet bureau, hvor de er meget utilfredse, og der er en kontrakt, de kan komme ud af, det ene og det andet. Men webbureauer er seriøst, de skal seriøst stoppe med at binde folk i sådan der 2-3 år. Ja, det er rigtigt nok. Jeg tror, jeg skal faktisk lige have fulgt op på ham, det er godt, du kom ind på det. Tak. Fordi han havde bundet,
Jeg tror, han var blevet bundet i 5 år på sin hjemmeside hosting. Det er helt sindssygt. Sådan, hvad er det, I laver? Sådan, så det er jo ikke billigt at have en hjemmeside. Men det er standards lav, og der er mange, der ikke forstår det, fordi sådan nogen, der bliver bundet op, det er jo folk. Man kan selvfølgelig, der er et argument for, at jamen, de har måske ikke researchet godt nok. Men man skal også huske, at de mennesker har jo også sindssygt travlt med det, de laver. Så hvis der kommer nogen udefra, og de sælger en et eller andet, altså, jeg kan sagtens forstå det, ikke? Jo, og men det er folk også, ved ikke, hvad de køber. Nej, det gør de ikke, og de framer det rigtig godt. Altså, jeg havde faktisk nu samarbejder også med en, der er sådan sindssygt god til at lave Google Ads, og det er bare det eneste, han laver. Så sådan. Han havde en kunde, der blev ringet op og fortalte ham, hvor de siger, men vi vil gerne give dig en gratis hjemmeside. Og så kunden sådan der, hvordan kan det være? Og så, men du skal kun betale for, at vi vedligeholder den for dig. Men vi giver dig den gratis. Okay. Og så er hun sådan, hvordan fungerer det? Men du betaler bare x beløb til os hver måned, så sørger vi for, at den kører rundt. Nej, det var x beløb var måske 1.000 kroner, og hun var bundet i 2 år, så lige pludselig var det jo 24.000. Ja, men det er helt og der skørt, var vist også et eller andet opstart for det der drift. Men det var og hvis du vil ud af den, så koster det endnu mere, ikke? Ja. Men det er det samme med marketingsbureauer. Altså, men det der sjovt, det er jo ofte det samme. De starter som en af tingene, og så kan de det hele. Og nu skal det ikke være sådan en hate på bureauer, men mange af dem, de kan alt. Ja. Og hvis man kan alt, hvad kan man så? Ikke? Det er min holdning til det. Det er en af tingene. Altså, jeg tror, jeg er sådan lidt der, hvor sådan, jeg er jo også et bureau, og jeg kan også sådan... Jeg vil sige, det er næsten uanset hvem der kommer ind, så vil jeg jo gerne hjælpe vedkommende. Det er også det. Men det er ikke alle, man tager ind, og det er ikke alle, man selv hjælper. For eksempel, som jeg siger, nu har jeg Sammy, jeg samarbejder med, som er sindssygt god til at lave Google Ads, hvor kommer der en kunde, der er sådan, det er bare det, jeg skal have, så sender jeg den jo over til ham. Præcis. Så sådan, jeg vil jo gerne hjælpe dem, men det er ikke sikkert, at jeg selv kommer til at hjælpe dig lige med. Det er nemlig det, og det er også meget, hvordan forventningsafstemning er hos kunden. Ja. Det er lidt samme, altså, i forhold til hjemmesider, så de fleste, der skal bruge en ny hjemmeside, skal også bruge nogle nye billeder. Og det kan enten være nogle stockfotos, eller også så kan det være, at folk gerne vil betale for en fotograf. Ja. Så kommer jeg jo ikke ud med en iPhone, eller min fars kamera. Det her er min fars kamera, mit eget der ovenpå. Ja. Men så kommer jeg heller ikke ud. Men så lad os tage nogle billeder. Altså, det er jo ikke, det giver ikke nogen mening. Nej. Så jeg har en fotograf, jeg henvender til, jeg synes er super dygtig, og så må de selv tage dialogen derfra. Præcis. Så jeg skal ikke have noget, jeg vil ikke have noget med det at gøre. Nej. Jeg siger, jeg kan godt lide fotografen, jeg tror også, I vil kunne lide ham. Tag og snak med ham, og så finde ud af et eller andet. Det har ikke noget med mig at gøre. Nej. Jeg tjener ikke mere på det. I får den til hans pris. Det måske sige, hvis det skulle være sådan helt business-optimeret, så burde jeg jo selv sende fakturen og sådan noget. Men jeg har bare besluttet lige nu, det gider jeg bare ikke. Men jeg tror også, det der gør, man bliver dygtig, og det vil jeg næsten ønske, jeg havde vidst noget før, eller det vil jeg ønske, det er virkelig bare at holde det simpelt. Ja. Altså, du kan ikke lære alt, eller kunne alt. Altså, for eksempel så har jeg jo Victor, jeg plejer at kalde ham min højre hånd nu, fordi han er bare, han er blevet så vigtig for mig, og det er fordi han er jo sådan nørd, der kan udvikle og kode. Altså så har vi en udfordring med en af vores kunders booking-system, så han sådan, det koder jeg lige selv, det der system. Ja, det er sejt. Så er det bare lige færdigt på en eftermiddag, og sådan, what? Men det er jo meget federe bare at kunne sige, Victor, kan du ikke lige hjælpe mig med at sætte det her tracking op med Google Tag Manager, der skal forbinde de her 3 kanaler, og så kan han klare det på en halv time, end jeg selv måske skal bruge, lad os sige samlet set måske 10 eller 20 timer på at forstå det og blive god til det. Sådan, jeg kan godt finde ud af det, jeg har en forståelse for det, men sådan, det er jo bare meget bedre, at han kan gøre det meget hurtigere og bedre. Præcis. Virkelig have nogle gode samarbejdspartnere. Virkelig have nogle gode samarbejdspartnere. Det betyder så meget. 100%. Ja. David, prøv lige at fortælle mig om det, du snakkede om tidligere i forhold til det her med, at når man tager en uddannelse og skal i praktik. Ja. Jeg ved ikke, hvordan alle uddannelser fungerer, fordi min storebror, han er over 20 år ældre end mig, så han har ikke gået på uni, og jeg ved sgu ikke, hvordan noget fungerer. De fleste af mine venner, de har jo lige en storebror, der er 2 år ældre, så ved man jo, hvordan alle linjer og hvordan det fungerer. Ja. En af mine rigtig gode venner, han er på studie, han er i sit 5. semester, og han skal nu i praktik, siger han til mig, når vi spiser sammen på hans fødselsdag, på en sushi-restaurant. Ja. Meget vigtigt. Og så siger jeg til ham, praktik, det lyder sgu da fedt. Altså, hvor det henne? Men han vil gerne i statens IT. Så jeg gør, nice, det lyder fint. Altså, hvad får du for det, siger jeg til ham. Så siger han, ikke noget. Så siger jeg, okay, jamen, altså, hvor mange timer er det så? Altså, så et par timer om ugen, eller sådan noget, regner med. Jamen, det var fuldtid. Og så eksploderede min hjerne bare, og så sådan, det forstår jeg bare ikke. Og så siger jeg til ham, altså, du bestemmer selv, hvor du vil i praktik, ikke? Ja. Okay. Du skal arbejde fuldtid, altså lige så meget som alle andre på arbejdspladsen. Ja. Okay, og hvad siger du med pengene? Men de kunne få 15.000 kroner for de 4 måneder, altså ikke per... I alt for de 4 måneder. Shit. Hvis ikke det, jeg tror det var 4 måneder.
Men det kunne virksomheden vælge, eller nu statens IT er ikke en virksomhed, men altså sådan, arbejdspladsen kunne vælge, om de ville give det, men de også bare lade være. Ej, hvor er det vildt. Og så, altså, min liberale hjerne tænker jo, hvordan i alverden, hvorfor bestemmer virksomheden ikke, hvor meget de vil betale? Ja. Hvorfor kan de bare lave en kontrakt på forhånd? Ja, må de ikke betale mere, for eksempel, hvis de har lyst? Så finder jeg ud af, at der sidder en eller anden socialdemokrat i, undervisningsministeriet, har bestemt, at det er undervisningsministeriet, der skal bestemme, at virksomhederne eller arbejdsgiverne ikke må betale for det. Det kan jeg simpelthen ikke forstå. Nej. Og jeg kan ikke forstå, at det er sådan. Altså, jeg kan godt se, at der er noget i, at du selvfølgelig stadig er under uddannelse, og derfor ikke har de samme kompetencer som en færdiguddannet, der skal have en fuld løn. Det kan jeg godt se. Jeg siger heller ikke, at han skal få 40.000 samme løn. 50.000. Nej, selvfølgelig ikke. Men det lyder voldsomt at skulle være der fuldtid og arbejde fuldtid og ikke rigtig få noget for det. Men så får han vel sin SU. Han får sin SU, men han er så hjemmeboende, så det er jo ingenting. Altså, han ikke er udeboende, jo. Hvor gammel er han? Nej, hvad er han 21, tror jeg? Nå, okay, jeg tænkte lige. Ja. Så skal han også til at flytte ud, ikke? Ja, det kan være. Men alligevel, men jeg synes, det var helt vildt. Altså, fordi jeg tænker selvfølgelig på mig selv, fordi jeg er så egoistisk. Hvis jeg skal arbejde 4 måneders fuldtid, altså hjemmesider, ikke, og jeg ikke får en krone for det, altså, det vil jeg slet ikke kunne sætte mig ind i. Nej. Det vil jeg overhovedet ikke kunne. Godt. Ja. Man kan håbe lidt, fordi især, nu tænker jeg også i forhold til marketing, som er et meget konkurrencepræget marked. Der er godt nok mange, der laver marketing nu, og rigtig mange, der gerne vil. Men der tænker jeg, at det jeg vil gøre, hvis det var mig, der var i praktik, og ikke fik en krone for det. Wow, det ville ikke være sjovt. Nej. Men hvis det var sådan, så ville jeg fandme gøre, hvad jeg kunne for, at jeg så kunne få et job der, når jeg var færdig. Ja. Fordi jeg ved, hvor mange af dem, der er efter arbejde. Hvis det skal helt fair, han sagde også, at mange af de steder, man kommer i praktik i, der kan man så, altså sådan, så kan de sådan halvsikre en arbejdsplads i fremtiden. Ej, men det skulle også bare, altså... Men det er bare det der med... Tænk at arbejde 4 måneder gratis for, og så komme til måske at få et job. Ja, og det er jo ikke en overraskelse for ham, han har jo sikkert vidst det hele tiden, altså det er jo det er ikke noget sådan overraskende, men for mig, der lige skulle høre det der... Altså, det var i chok. Ja, fordi jeg kan jo godt regne ud, altså ved 4 måneders arbejde, hvor meget... altså, hvad volumen er, altså hvor meget tid jeg vil lægge i det, og altså, hvor mange penge man så kunne have tjent, ikke? Og hvor mange kunder man kunne have skabt alt muligt med, og så det bare det der 0 kroner. Og så kunne de vælge, om de ville give dig 15 og 4 måneder, altså come on. Så hvad er det, omkring 3.000 om måneden? Ja, for fuldtidsarbejde. Det er altså skørt. Det er jo mindre, end hvad jeg tjente, da jeg havde 2 vagter om ugen. I Brugsen. I dagligbrusen. Og jeg tror, det var hver anden uge. 2 uger. Det var altså... Ja, så jeg er meget svært ved at forstå, at... Nu bliver det også lidt out of topic, ikke? Men at undervisningsministeriet, de skal bestemme, hvor meget virksomhederne må give. Eller, det er meget mærkeligt. Det forstår jeg ikke. Men det er nok en snak på en anden gang. Men godt det ikke er mig, sagde jeg til ham. Det var det første, jeg sagde. Ej, det lyder også vildt. Altså, jeg har også stadig mareridt om dengang, jeg arbejdede i Kvickly. Ja, begge to Coop. Vi er Coop. Tidligere kører vist ikke så godt for Coop, efter vi er gået ud. Nej, jeg tror nok sådan noget med det. Jeg tror... min er faktisk fint nok. Men jeg vil faktisk sige, altså det har sin fordel, det der med at have et job, fordi jeg var meget genert, da jeg gik i skole, der i folkeskolen, kan jeg huske. Ja. Og det der med at række hånden op, det kunne jeg slet ikke. Men da jeg startede i Kvickly og sådan der, lige pludselig havde du jo en kø af kunder, som du bare skulle snakke med. Det hjalp mig faktisk rigtig meget. Så det vil jeg også sige, det kunne folk godt. Altså. Ja, det kan man lære så meget. Det kan du også lære meget. Det var også derfor, jeg gjorde det. Jeg startede i dagligbrusen. Og det var meget stressende, fordi jeg var yngre end jeg er nu. Det var 5 år siden eller sådan noget. Ja. Jeg synes, det var nervepirrende, og så kan jeg huske, at det var jo hver gang, at vi var kun 2 på arbejde. Så det fungerede sådan, at der var en over 18 og en under 18. Og jeg var under 18 dengang. Og jeg stod i kassen, og jeg havde ansvar for altså den bageren og kassen, og så pakkelevering. Ikke? Det var ligesom mig. Ja, og det er ikke så. Og så det kommunikationsværktøj, jeg havde til ham, den anden, over 18, det var en eller anden gammel smadret Nokia. Så hvis jeg skulle ringe til ham, at den første måned, der vidste jeg ikke, hvordan man ringede, fordi den telefon virkede ikke. Så er det som, at man skulle trykke på en eller anden meget underlig måde, et eller andet mærkeligt sted på telefonen, og så kom han så frem, ham der var over 18. Men det der med, altså, når der står 10 mennesker i kø,
Ej, det er det mest. Det var så stressende. Og der er en pakke, jeg ikke kan finde, fordi en eller anden ikke har skrevet, at den er ude på lageret, så jeg leder ikke på lageret. Eller PostNord ikke har scannet den ordentligt. Ja, det kan altså også ske. Så jeg løb jo rundt i butikken med 10 mennesker, der står og venter på en, og man ligner jo et fjols, der ikke ved, hvad man laver, ikke? Alle mennesker bør prøve at arbejde i en eller anden form for service. 100%. Det tror jeg, man lærer rigtig meget af. Fordi man lærer jo, altså en konflikthåndtering, det kan man ikke undgå. Altså min første vagt, der glemte jeg at spørge, om vedkommende ville have kvitteringen. Og så sådan, det gjorde han meget klart over for mig, at det skulle jeg aldrig glemme igen. Og det gjorde så heller ikke, så tak til ham, det lærer man selvfølgelig også noget af. Jeg tror også, grund til, at vi har snakket om det her, det er jo også det her med, når man ikke har en uddannelse, så er det jo super godt at have fået noget anden form for erfaring, især med mennesker. Altså, jeg har godt nok haft nogle vilde oplevelser i den der kviklige farm. Altså, jeg havde engang en, der kastede en tærte efter mig. Det ser du godt. og en syltetøj. Og sådan, jeg har aldrig talt med mand, altså, jeg har virkelig prøvet nogle. Var det den samme, der kastede begge to? Ja. Og sådan, men du lærer godt nok. Også fordi jeg var rigtig ung, da jeg sådan startede. Jeg tror, jeg var 15. Og ret hurtigt blev jeg også sådan ansvarlig for sådan at lukke butikken om aftenen. Eller sammen med den lukkeansvarlige. Jeg kan ikke helt huske, hvordan det fungerede. Men det var i hvert fald sådan, at jeg stod i den der kiosk, hvor man jo sælger alkohol og cigaretter, hvilket du ikke engang må, når du er under 18. Fandt jeg så ud af. Må man ikke det? Nej, det tror jeg ikke. Det var der vist nogen, der sagde. Så må vi sagsøge dem, tror jeg, fordi det har jeg sgu måske gjort. Det gjorde jeg i hvert fald også. At sælge lotto og de der odds og sådan noget skulle jeg sælge. Og så pakker. Det var det værste, faktisk. Ja. Jeg anede ikke, hvordan det der fungerede. Jeg vil sige til alle derude, hvis I vidste, hvor mange der køber lotto. Hold da op, det er faktisk overraskende. Jeg printe de der ud på en vagt. Så nej, du vinder ikke. Det var min du vinder der var ikke en, der kommer og vandt 1 million kroner. Jeg har brugt så mange timer i den der Kvickly i mange år. Der er aldrig nogen, og jeg har solgt så mange kuponer. Ja. Ej, det er vildt. Det er så fik lige et godt budskab ind også, ikke? Ja, drop det. Men jeg tror også, det du siger, jeg synes, er rigtig vigtigt at have en eller anden form for servicearbejde. Fordi, og noget erfaring med mennesker. Ja, fordi vi er 8 milliarder mennesker på planeten, så man bliver nødt til at kunne konversere med de fleste af dem i hvert fald, ikke? Jo. Eller i hvert fald vide, altså, hvilken type menneske man har med at gøre. Og sådan noget. Det er også meget vigtigt, at man lige kan scanne og sådan noget. Det er også i forretning jo. Helt vildt. Altså, jeg bruger det meget stadig, synes jeg bruger det super meget. Altså det der med, man ved, lad os sige, der kommer et lead til en, altså nogen kontakter en, og man lige taler med vedkommende, så kan man jo allerede mærke, hvilken type de er, og sådan, bliver de her måske svære at samarbejde med, bliver det en drøm at samarbejde, det lyder super fedt. Ja. Altså meget af det der, det kan man sgu komme langt med, synes jeg, fordi hver gang jeg har haft en lidt iffy fornemmelse, altså om hvordan er samarbejdet, så er det også tit blevet sådan. Og så det er jo bare sådan, det er. Har du ikke hørt den der, hvis der er en sten i skoen fra start, så bliver den ved med at ligge der? Ja, jamen, det er meget godt sagt. Den lytter jeg til nu. Ja. Altså alle de gange, man skal virkelig stole på ens mavefornemmelse. Jeg vil sige, en ting jeg også har lært, for eksempel, det er, at det kan være rigtig svært at arbejde med folk, der har været noget med stress. Og sådan, hvis de siger det til dig fra start, så er jeg sådan, fordi det passer bare nok ikke så godt ind i mit workflow, så jeg tror bare ikke, vi er et godt match, fordi jeg er sådan der ung og energisk, og jeg vil bare gerne arbejde også om aftenen, og hvis du så har en kunde, der sådan ikke kan klare, at du sender en sms efter 4:00, fordi de måske har haft noget i deres fortid fra arbejde og stress, som ikke kan klare det, så er det bare ikke et match, og det er jo bare sådan noget, man skal vide. Og det er også fordi, at din service og dig, du kræver også noget af kunden jo. Altså, de bliver også nødt til at lægge noget energi. Jeg har også haft nogen, du ved, hvor de bare siger, vi skal bruge en hjemmeside, den skal kunne det her, gå i gang nærmest, ikke? Du kører. Og så er der sådan lidt, men skal vi ikke lige mødes? Skal vi ikke lige tale om det? Hvis vi bor tæt på, skal vi ikke lige have et online-møde så? Jeg vil gerne lige høre lidt mere om det, fordi altså, dem, der bare vil have et eller andet, og det skal gøres nu, der ender altid med at gå et eller andet galt, fordi så er noget, de har glemt at sige, så er der noget, jeg ikke har spurgt om, og du ved, man skal virkelig, og sådan vil jeg sige, med nærmest alle, altså sådan lidt dyre ting, man køber, og det kan være, om det er en telefon, eller bil, eller hjemmeside, ads, altså, man bliver sgu nødt til at vide, hvad det er, man køber. Et lidt sjovt eksempel, en af mine venners, familie, de har kommet til at bruge utrolig mange penge på en bil, uden at ligesom sætte sig rigtig ind i kontrakten, ikke? Og det er altså, den havde endt med at koste flere penge, at lease, end bilen var værd, ikke? Og det er jo super ærgerligt. Ja, det er godt nok ærgerligt. Så man skal virkelig vide, hvad man køber, og virkelig research det. Og så, ligesom med ads om det hjemmeside, man skal huske at sætte sig ind i det. Ja, det skal man altså, og det er også rart at have en kunde, der sådan har en vis form for sådan interesse jo. Men det er selvfølgelig en balance, det er heller ikke sjovt, at de næsten kunne undvære en jo. Nej, selvfølgelig. Fordi de er så gode selv.
Det er vigtigt at give noget frihed til den ekspert, du nu engang hyrer ind, tror jeg. Ja, det tror jeg også alle konsulenter godt sådan selv ved også. Ja, det er også det, jeg føler, at sådan, det er nogle af de letteste at samarbejde med, konsulenter. Altså, fordi de har ofte selv meget erfaring, business-erfaring, så det er bare lettere at tale med dem. Altså, det er lettere for dem at forstå det, synes jeg. Ja. Jeg ved ikke, hvordan du har det med det, men altså, alle mine letteste kunder plejer at være konsulenter. Jeg har selvfølgelig også haft mange andre fantastiske kunder, men de letteste at samarbejde med fra starten, det synes jeg bare er konsulenter. Ja. Jeg tror, jeg har sådan helt... Altså, nu er mit jo selvfølgelig også B2B, men det kan både være konsulenter, det kan også være... Jeg synes, coaches er sjovt, webshops kan være sjove. Det er egentlig det er meget vedkommende, og hvordan deres forretning kører. Ja, og det er også, hvad det er, de har brug for. Som du sagde, når en kunde kommer med et eller andet, en udfordring, så vil man jo gerne hjælpe dem. Så selvom at man måske ikke selv kan levere 100% af det, eller bare 1%, så kan man jo pege på nogle retninger og hjælpe dem på den anden måde. Og så kan det være, at de kommer tilbage, når de skal bruge en service. Ikke? Jeg fik faktisk et sjovt spørgsmål på et møde den anden dag, som jeg lige tænkte, vi kunne snakke lidt om sammen. Ja, kom med. Som var... jeg vil ikke sige, at han var skeptisk, men han var lidt skeptisk. Fordi det var... det må man gerne være. Det må man gerne være, det skal man også være. Men det var en, min mødebooker havde booket ind, og jeg læste lige samtalen. Jeg har jo en, der sådan booker møder i min kalender. Og hun var sådan... Jeg kunne godt mærke, at den måske var lidt... Der var lidt pushy. Det var sådan lidt sådan... Hun ville gerne have ham på mødet, hvor jeg sådan... man skal være lidt forsigtig, ikke? Sådan, det fedeste er jo, at folk bare kommer til en. Men så kommer jeg på møde med ham her, og han er sådan... Nå, hvordan skiller du dig ud fra andre marketingsbureauer? Og så er sådan, det er faktisk et godt spørgsmål. Og det er sådan, at man skal have forberedt sig på, faktisk bare have liggende i hovedet, fordi den er sgu god at bare kunne sige derfor. Så jeg vil lige spørge dig, David, hvordan du adskiller dig fra måske nogle af de andre. Nu tror jeg egentlig ikke, der er så mange webkonsulenter. Men der er i hvert fald mange webbureauer. Ja, der er måske lidt for mange af dem. Ja. Men det er jo meget, altså for meget ligger det lige til højre benet. Det ene, vi også lidt talt om før, det er jo det her med, at man skal kunne, når man starter ud, kun én ting. Så kan man selvfølgelig altid bygge på, men jeg tror bare ikke på, at man kan være 100% god til hjemmesider, 100% god til markedsføring, 100% god til altså content creation, altså hvis det skal være video, billeder, 100% god til copywriting. Altså den køber jeg bare ikke. Så jeg vil hellere være 100% god til én ting, og så have nogle samarbejdspartnere omkring mig, som der kan de andre ting, hvor jeg bare henviser. Det er den ene ting. Så er der det her med, når du hyrer personlige folk ind, så hvis det er de rigtige, så giver de 100%, altså de dedikerer 100% af deres tid til dig. Ja. Udfordringen med de her store virksomheder, det er ikke kun bureauer, det kan være alle typer virksomheder, men det er, jo større de er, jo mere er du et tal. Ja, det er virkelig rigtigt. Og der vil altid gå noget kundehåndtering, customer service, altså det vil altid falde et vist niveau. Og det er jo fair, at det er sådan, fordi altså, hvis du skal købe en bil hos Audi eller sådan noget, så er det jo ikke sådan, de kommer og ligger og, hvad hedder det? Begging, tigger. De tigger ikke om, at du skal købe deres biler, de har nok penge, og de får solgt nok biler, ikke? Men hvis det er en ny forhandler sådan noget, så vil de give den bedste service for, at du køber en rigtig bil, og du er glad for den, og måske levere noget mere service. Så det er det, jeg har fokus på. Ja. Jeg har bare fokus på at levere den bedste mulige kundeoplevelse. Gør det så klart for kunden som muligt, specielt med hjemmesider. Vi taler om de her kontrakt. Folk skal stoppe med at binde folks hjemmesider i 2 år. Ja. Og du ved, det her med at hosting fee og det ene eller andet. Det skal stoppe. Det besluttede jeg mig fra dag 1. Det har jeg aldrig nogensinde gjort. Jeg har aldrig taget penge for hosting, fordi jeg synes, det skal folk selv. Det skal folk selv have på deres konto. Jeg skal ikke rode med noget af det der. Du skal ikke være inde over sådan deres. Det svarer til lidt... Altså jeg ved, der er nogen, der bureauer, der går ud og lægger deres eget kort for kundens annoncer. Ja. Hvor jeg sådan lidt, nej, jeg skal ikke betale for dine annoncekroner. Sådan, det er dit firma, jeg hjælper dig bare. Præcis. Det er jo sådan lidt, i virkeligheden lidt det samme. Det er meget det samme. Altså det er også det her med, at jo større virksomhed det er, jo mere afhængig er du også af dem. Ja. Og det, som mange af mine kunder spørger mig om, det er faktisk nu, altså nye kunder, de spørger, jamen, hvor meget er vi afhængige af dig? Hvor meget kan vi vedligeholde? Ja. Der er jo det her med hjemmesider vedligeholdelse og sådan noget. Og der fortæller jeg dem, I kan redigere i eksisterende indhold, så meget I har lyst, altså basic tekst, billeder og sådan noget, og hvis der er blog, så kan de selvfølgelig lave nye blogposts og sådan noget. Det er jo selvfølgelig klart, hvis der skal fjernes sider, eller oprettes nye sider, så skal jeg ind over, eller så skal en eller anden ind over, der kan webdesign. Altså, det. Selvfølgelig, det er jo ikke noget, som man bare lige gør. Og de fleste er jo bare rigtig glade for at høre det.
Fordi tit så er det, om du siger, at man bliver bundet op på et eller andet, så betaler man et eller andet vedligeholdelsesfee, og det kan også fungere. Det kan give rigtig god mening at betale for vedligeholdelsesfee, hvis de gør noget, og hvis der er meget, der skal vedligeholdes. Så gider man jo ikke selv gå ind og sidde og vedligeholde hele tiden. Det kommer også meget ind på ens timeløn af, hvor meget man kan få ud af det. Helt klart. Altså, det er også det, for folk bruger privatfly, ikke? Det er fordi, at selvom det er ekstremt dyrt, så vil det være dyrere, hvis de ikke gjorde det, fordi deres timeløn er så meget værd. Så det er jo lidt det samme, bare i en mindre skala selvfølgelig. Ja, men pointen er den samme. Altså, jeg havde jo en kunde også, som har fået lavet en ny hjemmeside, fordi han havde en WordPress-side før, som kollapsede, fordi den ikke blev vedligeholdt. Så sådan, der er jo ting i det, men det er jo det setup, du har lyst til at have. Ja. Det var mit svar til hvordan jeg adskiller mig fra især bureauer. Ja. Hvad med dig? Fordi, hvordan svarede du på det spørgsmål der? Det jeg føler, jeg blev taget lidt med bukserne ned, fordi især når jeg holder møde med virksomheder, så synes faktisk næsten, vil nok sige sådan 8 ud af 10 gange, så er det næsten nogen, der sådan er kommet til mig. Ja. Og så får du ikke rigtig det spørgsmål, så jeg var sådan lidt, det er et godt spørgsmål. Nu var det var en klinik. Så det jeg egentlig sådan fortalte ham, det var, at jeg tror, jeg kunne hjælpe ham ret meget med sådan et feminine touch på det. Fordi at der er rigtig mange mandlige konsulenter. Så hvis du gerne vil have et stort marketingsbureau, så kan det selvfølgelig godt være, at du kan få en kvinde til at sidde på din konto, men så er det en, der er ansat igennem et firma. Og der fortalte jeg mig, så bliver det bare en helt anden investering for dig. Fordi så er der nogle helt andre omkostninger, hvis du skal have et stort bureau og en ansat på til din case. Ikke? Ja. Hvor jeg sagde til ham, altså prøv at vi kan det her. Altså jeg har jo min udvikler tilknyttet, som kan gå ind og hjælpe lidt mere i forhold til jeres booking-system. Hvordan kan vi opdatere det måske med noget AI? Og så kan jeg selvfølgelig hjælpe jer med jeres content-strategi, fordi jeg selv er en del af jeres målgruppe. Altså det er jo sådan, jeg kan jo godt, hvis jeg skal have lavet nu lavede det sådan noget laserbehandling og øjenvipper og sådan noget, så siger jeg siger til ham der, altså, hvis jeg skulle have lavet en behandling, så vil de her 3 ting være vigtige for mig. Der er noget med tryghed, og der er noget med æstetisk, og nogle før-efter behandlinger. Du skal jo høre fra andre, at de har haft en god oplevelse. Så jeg vil tale ind i sådan nogle ting, hvor du vil måske ikke sidde og tænke, det er det her, jeg gerne vil se på samme måde. Nej. Du vil måske, hvis du var, nu laver du selvfølgelig ikke markedsføring, men hvis du var, lad os sige, en mandlig marketingskonsulent, så tror jeg, at mange i hvert fald bare vil gå ind og få det content, de har, og så lave den kampagne, man har lært, man skal lave til en klinik. Og jeg vil også lave den kampagne, men det, der så vil skille mig ud, det vil jo så være, at jeg vil vide, hvad vil fange mig, fordi jeg selv er målgruppen. Jeg tror egentlig, sådan tit handler det altså også bare med ens kunder om, at det skal være et godt match. Ja, 100%. Altså, jeg vil heller ikke have en kunde, der... Nu er det ikke for at skræmme folk, men jeg for eksempel ikke tænker ikke, at jeg skal ud og arbejde med håndværkere. Altså, det tænker jeg ikke er et særligt godt match. Så vil jeg hellere sende dem over til en af mine venner, har et bureau, der stort set kun arbejder med håndværkere. Ja, præcis. Så sådan, det skal han have lov til. Det er også lidt, nogle altså sådan mindre virksomheder, de har det jo også bare bedre med at bare vælge en niche. Ja. Altså, jeg er sikker på, at man kunne, hvis man vil, nu laver jeg hjemmesider til mange forskellige typer mennesker, men hvis man for eksempel kun vil fokusere på konsulenter på Sjælland, så kunne man sgu komme langt. Altså det kunne man gøre i lang tid, ikke? Også, det kommer selvfølgelig også an på, hvordan produktet er, og hvor tit skal det vedligeholdes og så videre. Ja, nicher er altid gode. Nicher er gode. Det er jo det med, hvis man prøver at sælge alt til alle, så sælger man jo ingenting. Så taler du til ingen. Ja. Jeg tror også, en ting, vi snakkede lidt om inden også, det var, hvis vi skulle starte fra 0, hvordan vi så ville gøre, eller om vi ville gøre ting anderledes. Altså, det vil 100%. Det vil man jo altid. Ja. Men jeg vil i hvert fald helt klart have en niche. Det vil jeg. Jeg vil starte med niche. Og sige, jeg tror, jeg vil gøre det så konkret, jeg overhovedet kunne, at det bare var sådan, jeg hjælper for eksempel coaches, og jeg har det her tydelige offer, eller sådan samarbejdsforslag til dem. Og det er det, jeg implementerer for dem. Og sådan er det bare. Jeg laver ikke noget for webshops, jeg laver ikke noget for tandlæger, jeg laver ikke noget for klinikker, jeg laver noget for coaches, og det er sådan det, jeg kan, og det er det, jeg dygtiggør mig for. Ja. Sådan kunne jeg godt finde på at sætte det op, hvis jeg startede forfra. Nu vil jeg sige, nu har jeg lidt forskelligt, jeg sorterer stadig ud, men for mig har det egentlig mest handlet om sådan, at dem, jeg skulle arbejde med, skulle have den rigtige indstilling. Ja. Det har egentlig været det vigtigste for mig, hvor nu begynder jeg sådan at snævre det lidt ind. Ja, på sådan nok lidt fitnessbranchen, synes jeg er sjov. Ja, selvfølgelig. Ja. Jeg har også en lidt sjov historie. I hvert fald, det vil gøre anderledes. Vi har allerede talt om det. Men det her med, at, og det er lidt i samme spor som niche, men det der med kun at sælge én ting. Ja. Og vide, hvornår går grænsen med, at jeg ikke kan hjælpe dem, og de skal finde nogle andre. Ja. Jeg havde en kunde for 2 år siden, vi startede med at tale sammen om noget hjemmeside, og så blev det, så var der lige noget med noget mail og sådan noget, og noget domæne og sådan, okay, men det er også sådan lidt opad, domæne og sådan noget, og e-mail kan jeg jo godt finde ud af.
Og jeg var på ferie her, men jeg arbejder selvfølgelig stadig. Det gør man jo. Det gør man jo. Og så skulle jeg lige pludselig ud og tale med Google, Microsoft og var det Wix eller sådan noget på min ferie. Altså, og det var bare ikke sjovt, fordi Google siger en ting, så gør jeg præcis den ting. Og så går jeg over til den næste step. Og så var det helt forkert, og jeg havde smadret et eller andet, og så indbakkerne var mixet op og sådan noget. Og så siger jeg til dem, prøv at, jeg har fået at vide, at jeg skal gøre det her. Så går jeg tilbage til Google. Så prøv at, jeg har fortalt mig, at jeg skal gøre det her. Nå ja, men det var kun, hvis du skulle. Og så et eller andet. Ja. Og det er bare sådan, der fangede jeg virkelig, okay, jeg siger aldrig ja til noget, altså sådan ud over mit felt. Selvfølgelig vil jeg jo gerne hjælpe, og jeg har bare så sent som, altså for et par uger siden hjulpet en af mine rigtig gode kunder med hans abonnementer, og finde ud af, hvad fanden var det der, hvad betaler han til her og her, fordi han var forvirret om det. Selvfølgelig vil man gerne hjælpe med det. Helt sikkert. Men det kommer også an på det forhold, man har, fordi det var meget, jeg tager bare over til ham, så kigger vi sammen på det, og løser det, ikke? Hende her, hun havde brug for, at du ved, det skulle bare fikses nu, og det blev så også fikset. Men det endte jo med, at jeg sad jo på hotelværelse med Teams online med en eller anden indre fra Microsoft, der skal fortælle mig alt muligt. Jeg kan ikke forstå halvdelen, hvad han siger, selvom jeg er kvart indre. Ja. Det hjælper altså ikke i sådan en sammenhæng, når man ikke kan. Nej, er altså ikke godt. Hele Facebook Meta support team er indre også. Jeg lytter godt efter, når jeg snakker med dem. Ja, det kan være meget svært at forstå i hvert fald. Ja. Og der gik det bare på mig. Ved du hvad? Jeg holder mig til hjemmeside. Men selvfølgelig, som jeg nævnte, hvis der er noget, der er lidt ud over, så selvfølgelig vil man gerne hjælpe. Ja. Men det er også igen forventningsafstemning, ikke? Altså, hvis jeg skal over til en af mine kunder og hjælpe med et eller andet, sådan, lad os sige, det var mails. Ja. Så siger jeg til dem, prøv at høre, min ekspertise er i hjemmesider. Jeg vil rigtig gerne hjælpe med mails, men jeg kan ikke garantere, at jeg er lige så god eller hurtig som en ekspert, en mail-ekspert eller sådan noget. Og det har bare fundet ud af, det er, at folk har super meget respekt for det. Folk synes, det er fedt, at man ikke prøver at sælge dem et eller andet, og man bare er ærlig omkring det. Helt klart. Man skal ikke fake it till you make it, fordi nej, det skal det altså ikke. Det kan man ikke. Altså, ikke på den måde. Du får bare en masse sure kunder ved at gøre det på den måde. Hende der med mailsene, jeg endte så med at løse det, og hun var meget taknemmelig, og hun synes, det var super fedt, jeg havde lavet det, mens jeg var afsted og sådan noget, og hun var også meget sød igennem hele forløbet. Det hjælper på det. Det hjælper rigtig meget på det. Fordi jeg synes selv, det var irriterende, og så jeg er i lufthavnen, og så får jeg en eller anden mail fra hende med, at det ikke virker, og så tænker jeg bare, nej, nu skal jeg op i flyet, og hvad fanden sker der, Hvor har jeg også bare stået nogle gange i lufthavnen, og haft en eller anden kunde, der ringet, mens man er på vej ind i flyveren, nærmest har været sådan, jeg fikser det så hurtigt, jeg kan. Så snart jeg sidder i flyveren, og der er wifi, så fikser jeg det. Ja, lige præcis. Ja. Så ja, man skal holde sig til det, man er god til. Ja. Og så selvfølgelig, når man er blevet 100% god til det, så kan man altid ekspandere på den ene eller den anden måde. Men det der med, at man ikke kan alt fra starten, det tror jeg bare er sådan en rimelig god tommelfingerregel. Ja, yeah. Og vær ærlig. Vær ærlig. Ja. Sådan, lad være lov guld og grøn skov, hvis du ikke kan. Selvfølgelig kan du godt sige sådan, jo, jeg skal nok hjælpe dig med noget SEO, hvis det er det, for eksempel søgeoptimering. Men lad være at sige, at du måske er den, der kommer til at sidde og implementere det, så kan du bare sige til kunden, prøv, jeg kender en, der er sindssygt dygtig til det her. Så vi skal nok finde en løsning, men det er ikke noget, jeg har siddet med de sidste 10 år. Right, og der bliver man også nødt til at lægge sit ego til siden og sige, det kan godt være, at jeg kunne lande en eller anden opgave her, en halv opgave, men og jeg lige kunne få nogle penge her, men lidt hurtigt måske. Ja, men hvis ikke, at de bliver glade for det, så får man bare flere problemer, ikke? Så det er meget bedre at løse en lille opgave, eller få en anden til at løse en lille opgave, og så selv. Ja, med dem, mand. Jeg var sådan en sjov en her for et par måneder siden. Ja. Der er en af mine kundekreds, han skrev til mig og ville høre, om jeg kunne hjælpe ham med at lave nogle ikoner til hans parkeringsskilte. Den har du fortalt om. Det har jeg fortalt nemlig. Jeg kan huske, du nævnte noget med parkeringsskilte. Og det var, jeg ser den der besked, så tænker jeg, nå, jamen, det vil jeg gerne prøve. Altså sådan, jeg har jo en database til ikoner, og der sagde jeg netop det, jeg også sagde før, prøv at høre, jeg er hjemmesidemand, jeg har en ikondatabase, jeg vil rigtig gerne hjælpe, og jeg kan godt levere dem i det format, han nu skulle bruge og sådan noget. Det skulle være gennemsigtigt, det skulle være vektorgrafik, sådan så man kan skalere det op til et fysisk skilt. Ja. Og ja, det blev fint, og nu står det på en eller anden parkeringsplads. Så det er meget sjovt, ikke? Så ja, det var lige for at sige, at man kan godt tage nogle små opgaver ind også. Ja, det kan man selvfølgelig godt, og det er jo også noget med sådan at under-promise, over-deliver. Ja. Bare bedre så, hvis du skal gøre det, ikke? Især hvor til deadlines. Ja. Altid give en længere deadline. Det er faktisk virkelig rigtigt med hjemmesider. Og bare generelt, alting i livet tager længere tid, end man tror.
virkelig. Altså, Så er det sagt. jeg har seriøst en, jeg har holdt møde med, i hvert fald siden februar. Nu sidder vi altså i juli. Og sådan, jeg tror også nok, vi skal finde ud af noget, men sådan... Det kender jeg også. Alt tager længere tid, end du tror. Ja. Alt. Jeg havde også en, jeg holdt møde med ham i januar. Og jeg skrev til ham på LinkedIn nogle gange, så sådan, hvad Michael, skal vi kigge på det nu? Så han sådan, vi skal lige have styr på det her først, så ringer jeg til dig. Så sådan, den er for 100 gange også. Det er så sjovt, og så må vi se, det er jo hvad det bliver til noget, det er også, hvad det ikke gør, men sådan, man skal bare ikke regne med, at sådan nogle der ting betyder, at det bliver til noget. Nej, man skal skrive dem af i hovedet, og man skal selvfølgelig huske dem, og man skal sende nogle opfølgende mails, eller lige ringe og spørge, men man skal ikke forvente, nu har jeg det måske, og det bliver nok til et ja. Altså jeg charger 10.000 fra den måned af, det kan du ikke regne med. Nej, sådan. Man skal ikke tælle dem med i noget økonomisk i hvert fald. Nej. Det skal man ikke, det er virkelig rigtigt. Nå, vi skal tale om noget mellemmand. Det vil vi gerne på før, kunne jeg fornemme. Ja, lidt. Ja, skal vi prøve at lidt? Jo, fordi vi talte jo lidt om det her med sådan helt ordnet at være selvstændig. Det handler selvfølgelig også om at tjene nogle penge, fordi at tjene, lad os sige, det de andre får i en fuldtidsløn, er jo ikke det samme, når du er selvstændig, fordi man har jo nogle andre udgifter, der er nogle ting, du ikke får. Du får jo ikke feriepenge, eller sygdom, eller pension. Så sådan, man skal jo sætte det op på en lidt anden måde, hvis det skal være sjovt i hvert fald. Altså det er jo ikke sjovt, hvis vi tjener 40.000 i måneden, og så fordi man jo lige præcis ikke får de andre ting, og man har jo et helt andet ansvar, end man har som fuldtidsansat tit, hvor du kan lægge det fra dig, når du går hjem, ikke? Ja. Så det vi talte lidt om, var det her med at være mellemmand. Ja. Vi talte lidt om, at de største virksomheder i verden, hvis man tænker over det, så er mange af dem mellemmænd. Yes. Og det betyder altså, at for eksempel Amazon, Netflix, Spotify, altså de her type virksomheder, de sælger jo ingenting. Altså hvis man tænker over det, YouTube også, altså sådan, de ligger en platform, men det er jo forbrugerne, der driver platformen. Ja. Hvis du går et App Store, tager 30%. Nej, der kan man bare se. 30% af din omsætning. Det var sådan noget Volt 240 eller sådan noget. Ja, Volt og det var der nogen, der synes var helt... at det var sgu ondskabsfuldt, og det kunne man ikke. Så prøver jeg at sige til dem, og det var nogle af mine venner, ikke? Så jeg siger til dem, prøv at høre, altså... Der er ikke nogen, der tvinger dem til at være på platformen jo. Hvis platformen er så god, at man bliver nødt til at være på den, selv med et cut på 40%, så må det være en god platform. Jeg tror, det var 40% eller sådan. Det var i hvert fald ret hæftigt. Men det var meget sjovt, ikke? Altså, at lave en virksomhed, hvor det er forbrugerne, som der driver den, eller hvor man forbinder altså nogle dots, ikke? Jo. Man forbinder nogle udbydere med nogle forbrugere. Altså, det er jo ligesom en bank i virkeligheden, er jo også den sygeste mellemmand. Ja. Altså, du kan det er helt få dine penge, uden at de lige går igennem banken. Hvis man ved, hvordan sådan en bank, altså hvordan det fungerer, altså det er fuldstændig vanvittigt. Ja, det er ret vildt. Ja. Der skal man selvfølgelig også have noget kapital for at lige at starte en bank op. Det er jo ikke alle, der kan det. Ja, eller forsikringsfirmaer. Ja. De laver jo milliarder i overskud. Det er også sådan en vild type virksomhed, ikke? Altså sådan... Jamen sådan bank og forsikringsfirmaer kan begge to spille på frygt, som faktisk er reelt frygt jo. Og det virker. Og der er virkelig penge i det. Ja. Altså. Vi har valgt det helt forkerte. Ja, åbenbart. Vi skal bare have samlet penge til. Det er faktisk det, vi gør. Vi har sådan en konto, hvor vi bare sætter penge ind, og så har vi en forhåbning om, at vi forhåbentlig kan starte vores egen bank. Det kommer. Helt sikkert. Men det er nu er det sjovt, ikke? Jeg var på Corfu her med nogle af mine venner. Yes. Ja, i Grækenland. Og så sad vi i flyet på vej hjem med Air Serbia. Ja. Serbisk flyselskab. Det var forfærdeligt. De mistede min kuffert. Det er ikke en af mine venners kuffert kom, og mig og min kammerats kuffert kom ikke, og vi har altså tjekket det helt ind på samme tid. Ja, det kom så dagen efter. Så. Okay. Mere dramatisk er det heller ikke, men det var rigtig irriterende. Der gik også en time før boldet startede med at køre, da vi så landede. Det er en anden ting. Men vi sad i flyet på vej hjem, og så, når man sidder i flyet, så er der sådan et kort foran en, manual eller sådan noget, og så tager den lige op og kigger, og så står der, at Air Serbia, jeg forstår ikke engang helt, hvad fanden det er, men det er noget med, at de leaser, jeg tror, de ejer flyene, men så leaser de flyene til et eller andet flyselskab, som der flyver med deres fly. Genialt. Så det er jo bare deres branding. Jeg har aldrig fundet dem, hvis ikke. Det var sådan noget... Det sjove var, at vi mellemlandede, så vi brugte dem 2 gange, og det var 2 forskellige firmaer, de havde leaset den til. Det ene, det var sådan noget Bulgarian Airways, og det andet, det var noget, jeg ikke kan huske. Men det gør de. Det var virkelig sjovt. Det anede jeg ikke, at man gjorde, fordi når man sætter sig ind i Norwegian eller SS, så regner jeg med, det er bare
det er deres fly og sådan noget. Men det er meget, altså jeg har også prøvet det med, så er det sådan et eller andet, at du tror, du skal flyve med United Airlines, men så kommer du faktisk ind med KLM eller et eller andet, fordi de leaser til dem. Altså. Og det kan godt være, at jeg bare er sådan helt blind over sådan noget, men det har jeg aldrig tænkt over, det har jeg aldrig set før. Nej. Det sagde jeg til, prøv at se det engang. Det er ikke engang det, vi flyver med. Det er bare fordi vores hjerne også tænker sådan der, business, det er jo fordi de har en deal der. Ja, præcis. Jeg tror, at det tænker mange ikke over. Det var faktisk rigtig uhyggeligt. Det vi skulle ind i det fly, vi går ind udefra, udefra, ikke direkte ind i flyet, fra en bus, og så kigger jeg op på det fly, og der er ikke nogen branding på. Jeg havde regnet med det. Vi havde let efter et fly, hvor der stod Air Serbia på. Den var helt hvid, det der fly. Nej, det har jeg aldrig set før. Og så var jeg sådan, det her det er sådan lidt, det er ubehageligt. Så kommer vi ind, og så okay, der er sådan nogle Air Serbia, sådan noget, du ved, der hvor du lægger hovedet tilbage. Der er sådan nogle flapper ned. Jamen, der var de der logoer. Sådan, okay. Vi er på det rigtige fly. Ja. Men det var underligt at se det der. Ja. Det har jeg heller ikke prøvet før. Nej, vi vil heller ikke flyve med dem igen, så. Men det var ikke derfor. Det var fordi, de glemte min kuffert. De var langsomme. Ja. Men det er jo så, hvad det er. Men altså, i forhold til det at være mellemmand, der er jo mange måder at gøre det på, fordi det er jo klart sådan, hvis du skal have en god forretning, skal du have noget profit. Så hvis du ikke skal lave, sådan for eksempel lave alt selv, så skal du i hvert fald tage nogle gode priser og sådan noget, for at det kommer til at hænge godt sammen, ikke? Så sådan, jeg ved blandt andet, jeg har en veninde, der også laver marketing, hun er også selvstændig ligesom mig. En af de få i Danmark, Louise hedder hun. Men sådan, vi er virkelig ikke mange selvstændige, der laver markedsføring af kvinder, tror jeg. Nej, det tror jeg. Det er i hvert fald sjældent, jeg møder nogen. Men i hvert fald, Louise der, hun har arbejdet i et marketingsbureau. Nu kan jeg ikke huske, hvad det hedder. Men og det vil nok heller ikke sige det. Men jeg ved i hvert fald, at de har et setup, hvor at de tager kunderne ind til sådan relativt billige priser. Og så outsourcer de alt marketingsarbejdet, altså sidder i ad manager, til Asien. Ja. Og så har de nogen der sidder og laver det. Og sådan, ideen er jo egentlig relativt god, for du kan godt finde god arbejdskraft på Filippinerne. Jeg har arbejdet med nogen, også da jeg selv havde et marketingsjob i sin tid, hvor vi havde nogle konsulenter fra Filippinerne, og de kan være sindssygt gode. Sådan oprigtigt talt, det kan de. Men det, der gik galt her, det er jo sådan især i forhold til sproget, hvor hvis der er noget, hvor de skal lave annoncer med tekst på dansk, der gik det helt galt. Det men det er også, altså, hvad fanden tænker man på? Det er jo det første, jeg vil tænke på, hvis der sidder en eller anden fra Sydkorea og skal indsætte danske ord, at det vil jo aldrig blive godt. Nej, det bliver ikke godt. Men så forstår jeg ikke, hvem kommunikerer kunden så med? De ringer til hende, og de var så sure, sagde hun. Alle kunderne var så sure. Men er det Filippinerne, der snakker med kunderne? Nej. Hun er jo så mellemmand. Louise, min veninde, der var mellemmand. Right. Så kunderne fra bureauet ringer til hende og sådan der, hvad fanden er det, I skriver som nogle børn fra, altså I skriver som om I går i børnehave. Ja. Og så siger hun til Filippinerne, det her fungerer ikke. Ja. Så det var også en måde at være mellemmand på, sådan måske ikke den helt optimale måde, men man skal jo tænke sådan hele tiden strategisk, hvordan man kan gøre det. Naturligvis, og de har sikkert været dygtige, udover at de ikke lige kunne få ordene rigtigt. Altså sådan, det ville vi også gøre, hvis vi skulle tage deres på, selvfølgelig. Ikke? Så det er jo fair nok. Ja, det skal selvfølgelig kunne køre rundt. Ja, David, nu er det jo sommerferie. Og der er jo sikkert mange af dine venner, kunne jeg forestille mig, der skal til at studere her efter ferien. Det er der. Både nogen, der starter, og nogen, der fortsætter. Så kan du til dem? Ja, altså jeg tror, de fleste af mine veninder fra gymnasiet og så videre, de er egentlig i meget god gang med at studere. Men der er sikkert nogen, der starter nu, og det vil jo også være normalt nok, hvis du begyndte nu efter 2 sabbatår, kunne man jo så kalde det. Ja, for det 2 siden jeg gik ud, ikke? Jo, så præcis. Det er meget almindeligt, at man gør det. Ja. Men det skal du så ikke. Det skal jeg ikke, nej. Har du det godt jeg bliver ved med at blive spurgt om det. Ja. Men er du sikker? Altså sådan, så har du noget at falde tilbage på. Det er forresten, det skal man stoppe med at sige. Når man siger det... Kan vi lige snakke om den? Lad os lige vente den. Jeg har hørt forældre sige det til deres børn. Det svarer til at sige, ved du, Anelia, hvis ikke alt det der markedsføring, men så har du noget andet, du kan lave. Altså, og det betyder bare oversat... jeg tror ikke på, du kan. Overført betydning. Jeg tror ikke en skid på dig. Jeg tror ikke nok til at ville kunne støtte dig med det. Altså, hvis mine forældre havde sagt det til mig... Det vil jeg virkelig have det underligt med. Det har jeg tror, heldigvis aldrig sagt. Folk mener, det er jo en god tro i sådan sikkerhed. 100%. Men der er jo ikke noget, der er sikkert, sådan, som vi snakker om også, sådan, David og mig, vi der. Prøv, hvis det her ikke kører, så går jeg sgu da bare ud for et job ligesom dig. Må jeg lige sige noget, jeg vil sige byde ind, ikke? Da jeg startede der for 2 år siden, da jeg lige skulle til at gå fuldtid. Ellers var det sidste år, jeg faktisk ikke huske det. Ja. Men vi var til noget nabo, Tamtam. Og så siger de, nå, hvad skal du lave efter? Og jeg siger, det er hjemmesider. Jeg kan ikke huske, om jeg allerede var i gang, eller om jeg lige skulle til at begynde. Men så siger hun, og den har jeg hørt mange gange, den her, hjemmeside, det er jo sådan, der er meget konkurrence på markedet. Så, er der det? Men det vidste jeg ikke. Hvordan ved du det? Jeg spurgte hende ikke om, hvordan hun vidste, fordi jeg vidste, hun ikke vidste det, ikke?
Og det er også lige noget andet, bare lige, at alle, der siger sådan noget med konkurrence og markedet er svært, det er altid folk, der ikke er på markedet. Det vil jeg bare lige sige. Nå, hun siger så, jamen er det ikke meget risikabelt? Så siger jeg, det ved jeg ikke. Altså, jeg tror på mig selv, og i det mindste kan jeg ikke blive fyret, siger jeg så til hende. Der er ikke nogen, der kan fyre mig. Og så kunne hun godt se sådan, nå, ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Den risiko har du så ikke. Nej. Ja. For der er jo nogen, som arbejder, de kan jo arbejde 30 år et eller andet sted, og tro, at de er... Ved at blive partner. Ja, i firmaet, og så bliver det bare låst ud. Tak for din service. Nu skal vi bruge en anden. Og ved du hvad? Det må jeg bare sige. Det er helt fair. Det er forretning. Det skal man vide, når man går ind til sådan noget. Så altså, jeg vil sige, mange folk, der bliver stresset og sådan noget, det er tit at gøre med arbejdet. Og det, der var meget attraktivt for mig ved at være selvstændig, og det her det er en vigtig pointe, det er, at man selv styrer sine omgivelser. Fordi et arbejde kan gå for at være rigtig fedt til rigtig lort, hvis en chef bliver fyret, og der kommer en ny chef ind, som man ikke kan lide, eller den man arbejder, den man har vagt med, eller den der sidder ved siden af en, er pisseirriterende og sådan noget, og man bare ikke kan sammen. Det er jo sådan, det er ofte, altså nu har jeg jo hørt rigtig mange blive stresset og sige op, og det ene og det andet, og det er jo altid sådan nogle små ting, der bliver gjort store. Ja. Så det der med, at man bare helt selv kan styre det, og sige, ved du hvad, alt det negative, det holder jeg bare langt væk. Og så jeg har ikke nogen kæder på mig. Det er sådan, jeg plejer at tænke sådan, der er ikke nogen, der kan styre, hvor jeg skal hen, og sådan noget. Jeg gør bare, hvad jeg har lyst til. Det synes jeg er enormt befriende. Ja, man siger jo også sådan der, people don't leave jobs, they leave leaders. Altså det er meget godt sagt. De fleste siger jo op, eller finder et nyt job, fordi de ikke kan lide deres leder. Ja. Det er jo ikke så meget selve arbejdet, fordi det har man jo mere eller mindre selv valgt i sin uddannelse. Så tit er det jo sådan arbejdspladsen, eller lederen, eller menneskerne. Det er nemlig det. Ja. Eller hvis ens, altså, lad os sige, det er mega nemt for mig at komme på arbejde, det har det været i 5 år. Lad os sige, man er ansat og siger det, ikke? Nå, jamen, hvad så hvis at, de lukker det sted, og så flytter de til midten af København, eller længere ved på Amager, eller sådan noget. Det sker jo tit. Det sker tit, ja. Især hvis firmaet bliver opkøbt. Ja, og så jeg spurgte nogen om det, sådan voksne mennesker, og så siger de, det ved jeg ikke, altså så... Det ved jeg ikke. Og der sker jo også det har jeg jo lært af nogle af mine, ældre mennesker, de ældre, når de rammer 50 plus, eller sådan noget, så har jeg bare hørt, nej, det er rigtigt nok. Jeg har bare hørt, at det er svært at finde job, altså det er svært at få et job, fordi mange gerne vil ansætte unge mennesker, det har jeg hørt rigtig mange gange. Sjovt. Jeg ved ikke, hvor rigtigt det er. Hvilket er sådan kontraintuitivt, fordi man skulle tro, så er de meget erfaring og sådan noget. Jeg tror, det kommer meget ind på branchen. Der er nok 100%. Noget i både, at du skal være ung, men du skal stadig have noget erfaring. Ja, altså, jeg synes, og det er jo der, hvor du ofte clasher også, ikke? Fordi hvordan kan man være ung og have 10 år erfaring eller sådan noget. Ja. Men det synes jeg i hvert fald er spændende, det der med, at man ikke er bundet til noget. Ja, det er skønt. Det er det. Det vi faktisk lige det vi gerne ville ind på, det var, at du startede med at sige, at hvis jeg begynder at læse nu, som vil være realistisk, altså efter at jeg har haft 2 sabbatår og sådan noget. Er du 21 nu? 20. Ja. Young. Ja, young gunner. Men det sjove er, at så lad os sige, at jeg havde taget en kandidat, så havde jeg så det taget 5 år. Lad os bare sige det, ikke? Hvilken uddannelse er det egentlig? Det hedder vel et eller andet web IT? Og det aner jeg ikke. Jeg har aldrig overvejet det. Jeg aner ikke, hvad det hedder. Man kan se et eller andet web IT, hvor man lærer kode og sådan noget. Det er bare sjovt. Det er ikke sådan, de fleste hjemmesider mere. Nå, det var der. Det vil sige, det var, at hvis jeg tog en bachelor og en kandidat, så havde jeg været 25, ikke? Ja, når du var færdig. Når jeg var færdig. Så havde jeg haft, hvis man er normal, selvfølgelig kan alle starte noget on the side. De fleste gør det ikke. Det tror jeg altså rimelig sådan, normalt ikke at gøre. Så havde jeg været 25 med 0 forretningsforståelse, 0 erfaring med at sidde i møder. Jeg havde sikkert vidst, hvordan man lavede hjemmesider på den traditionelle måde, men jeg kan bare slet ikke forestille mig, at jeg ikke vil vide noget af det, jeg ved nu. Nej. Fordi det kommer jo ikke, at man lærer jo ikke alle de her ting fra sidde og se YouTube-videoer og det ene eller andet. Men altså, det er jo learn by doing. Virkelig. Du lærer jo, hvordan du opererer som virksomhed ved at være en virksomhed. Du kan ikke lade som om, altså det svarer jo lidt til, hvis du skal være skuespiller, og du bare sidder og læser et script 1000 gange. Så du kan godt huske scriptet, men hvad står du så skal op og performe? Det er jo noget andet. Fuldstændig. Man kender det også, men det vi var til eksamen i gym og sådan noget. Ej ja, føj. Der savner jeg man sidder jo, nej det gør jeg heller ikke. Man sidder jo ugen før og øver. Ja. Og så nogle gange, når man kommer op, så kan man bare ikke huske noget, og så spørger de ind til, at måske gik det slet ikke, som man troede. Så jeg vil have det rigtig skidt med mig selv over, at jeg ikke havde den erfaring. For jeg synes, det er vigtigt.
Det er så vigtigt, men det er jo også især vigtigt, hvis du vil være selvstændig. Ja, men hvis man vil være kirurg, så er det fuldstændig ligegyldigt. Fuldstændig. Altså, det skal vi lige have på det rene. Men jeg tror, det der med, at man gerne vil lave marketing, jeg hører det fra så mange piger sådan, rundt omkring, synes jeg, måske noget marketing. Men der er jo også mange, altså for eksempel, så der er jo flere af sådan nogle piger, der tager nogle online-kurser, og hele den her verden med, at du kan blive din egen chef, og rejse rundt og arbejde for poolen. Altså, det er fandme blevet en ting nu. Ja, det er eksploderet, det der. Og det er også blevet lidt en negativ ting nok, især med de der kurser der. Synes jeg i hvert fald efter nogle af de der dokumentarer, der har været. Ja, altså ikke nævne nogen navn. Nej, lad os lade være med det. Men i hvert fald, altså, jeg kan jo godt se, altså jeg kan da virkelig se, at der er mange, der godt gad lave noget, hvor man ikke er så bundet op på et fuldtidsarbejde, for eksempel. Men det ligger så langt væk fra mange, fordi du lærer det jo ikke nogen steder. Det er faktisk en sjov ting, du siger. Fordi da jeg gik, jeg gik på handelsgymnasie, fordi jeg tænkte, jeg ville lære meget om handel og være selvstændig og sådan, altså virksomheder. Ja. Og det sjove er bare, altså, i hvert fald i hele folkeskolen, jeg har ikke hørt ordet selvstændig i min skole én gang. Heller ikke mig. Måske har jeg hørt virksomhed, vi har sikkert været på virksomhedsbesøg og sådan noget. Det tror jeg ikke engang, jeg har. Jeg har aldrig hørt, altså det med at være selvstændig. Nej. Og det sjove er bare, så i gymnasiet, det var næsten præcis det samme. Så var det, man har selvfølgelig nogle økonomiske fag og sådan noget. Men hver gang, at det skulle være et eller andet innovativt, så var det, som vi talte om før, hvordan man bliver den næste vinder i Løvens Hule. Så rigtigt. Så bliver det et eller andet, altså, hvor man skal gøre sig meget større, end man måske er. Og jeg tror bare, at grunden til, at vi har så få selvstændige, og nu er det min egen lommeteori her, men det tror jeg, fordi at de fleste forbinder det med sådan en stor ting. Det behøver ikke at være, altså det jeg laver er ikke super avanceret på nogen måde. Det kunne være meget mere avanceret. Og det selvfølgelig bliver også mere simpelt, når man har lavet det i lang tid, ikke? Jo. Eller i hvert fald lettere. Ja, men man kan sige, hvis du gerne vil skalere noget op, så skal det jo være simpelt. Ja, for altså, du kan ikke skalere noget, der er mega avanceret. Nej, det kan du jo ikke. Altså sådan, at skalere handler, det kan jeg virkelig se også på mine kunder. De kunder, der klarer det godt, det er også dem, hvor de sådan, vi sælger den her ting, jeg hjælper med det her, altså for eksempel, hvis jeg arbejder med en coach, så sådan, jo mere specifikt, jo nemmere er det egentlig. For eksempel så, hende jeg holdt møde med i går, som komplementerede vores setup, hun var sådan, jeg er en coach til kvinder, jeg hjælper dem med træning, og jeg hjælper dem særligt med at tabe sig. Sådan specifikt, det er så meget nemmere at skalere det der op, end det at sige, jeg kan hjælpe alle med at tabe sig, men jeg kan også hjælpe dig med at bygge muskler, jeg kan faktisk også hjælpe dig med bodybuilding, og hvis du gerne vil løbe et maraton, så kan jeg også hjælpe dig med det. Det er sådan lidt... det kan jeg ikke sådan... Det er jo ikke lige så seriøst. Overhovedet ikke. Det er også det er meget mere troværdigt. Ja, det er jo ligesom... Jeg siger, at man kan færre ting, men man så kan det rigtig godt. Altså... Har du ikke hørt fodbold, eller sådan et eksempel, man siger, Ronaldo spiller fodbold. Han spiller jo ikke også håndbold og golf. Eller så det har jeg faktisk ikke hørt. Men har du ikke det? Jeg er stor Ronaldo-fan, så... Ja, det siger det sådan ret simpelt. Han spiller fodbold, han har altid spillet fodbold, det er det, han er god til. Sådan, selvfølgelig går han ikke ud og så tænker, jeg skal også være god til at spille golf. Nej. Altså selvfølgelig gør han ikke det. Det gør jo meget fokus. Ja, jamen det er rent nok, at de mest succesfulde, for eksempel altså fodboldspillere, de spiller ikke nogen andre sportsgrene, vel? Eller de største business inden for et eller andet software, de har nok heller ikke en madbutik, altså en restaurant eller sådan noget ved siden af. Præcis, altså sådan, præcis. Det hænger meget godt sammen, ikke? Jo. Så ja, der er vist lidt tilbage med det der med at holde fokus på det der. Ja, altså fokus er faktisk ret interessant at snakke om, også fordi jeg tror, at lidt det, der er årsagen også til, at jeg for eksempel ikke har sådan overhovedet tænkt, at jeg skulle have en marketinguddannelse, det er nok, fordi det bliver så bredt. Ja. Hvor jeg fokuserer jo bare på sådan min ydelse nu, og på at kunne gøre den så god og som dine cases. Og de cases, der er noget specifikt at forholde sig til også, ikke? Det er meget specifikt, og sådan, jeg kan virkelig fokusere på det, jeg også især med årene lært at cutte nogle andre ting fra, hvor jeg tænkte, men så kunne jeg også lave det, eller skulle jeg også lave det, og der er nogen, der har succes med det, men sådan, nej, hold fokus. Jeg ved ikke, har du nogensinde set, der er sådan et billede, der er ret fedt, som er lavet med Warren Buffett. Og Warren Buffett, jeg kan ikke så godt sige R på engelsk, men det er Warren Buffett og Bill Gates. Warren Buffett, ja. Det er så irriterende. Warren Buffett og Bill Gates, hvor der er en eller anden, der spørger dem sådan, hvis I kunne have en superpower, hvad skulle det så være? Og så skal de begge skrive det på et papir, sådan med ryggen til hinanden. Og så vender de sig op og skriver det, og så viser de det til hinanden, så de begge to skrevet fokus. Den er god, ikke? Måske staged, men stadig... Jeg ved det ikke. Jeg har faktisk ikke set... Jeg ved ikke, om der er en video. Jeg så det på et billede med sådan en tekst til. Men det er stadig ret interessant, at de synes, det er så vigtigt. Ja. Altså fokus, især i den her verden. Wow. Ja, for der er mange distraheringer, ikke? Helt vildt. Altså, jeg er stadig i chok over, at folk får sådan der notifikationer fra alle mulige spil og sådan noget der. Sådan, hvad laver du? Få lidt kontrol. Det er rigtigt nok. Lad være at blive distraheret hele tiden. Det var, at vi skal runde af med den point der.
jeg tænkte også, da jeg startede med at lave hjemmesider, at hvis jeg bare bruger min tid på at lave hjemmesider, på at lære at lave hjemmesider, så bliver jeg bare god til det. Ja, præcis. Det er meget simpelt for mig. Lad være med at tænke, du også skal være den nye videomand og podcast-editor. Og præcis. Ja, altså, jeg havde bare, hvis jeg hver dag bare laver hjemmesider, så vil jeg jo blive god til det på et tidspunkt. Præcis. Det var bare, alt kræver jo træning. Ja, det skal man også lige erkende. Virkelig. Ja. Skal vi ikke sige, det var den her? Det synes det var sgu godt. Det var en god idé. Det var godt. Vi har næsten ikke cuttet i den her, tror jeg. Det tror jeg faktisk, at der er kun et par gange. Ja, kun et par gange. Det er store fremskridt. Ej, så 4'eren, det er one take. Er 16. Vi har talt længe nu. Vi har talt længe. Nå. Men vi ses næste gang. Det gør vi. Tak fordi I så med. Tak fordi I lyttede med. Og så med. Og en god sommerferie. Ja, god sommer. Det var godt. Det var virkelig godt. Ja, det var skide godt. Det var rigtig god i dag.